Og hvad kan man lave på sådan en søndag? Der er jo noget at lave. Bling! Jeg fik en idé. Lave en pizza. Så er det bare med at tage den i ovnen og gøre den varm. Yeah. Den dufter allerede. Så er det bare at vente. Mens jeg venter, kunne jeg måske høre lidt musik. Vent, det banker på. Så skru den ned for fanden. Satan. Oh shit, pizza brænder. Nå, men så må jeg bare tage det æble. Ja.